Situationen med de mange ankomne tyske flygtninge bliver stadig mere kaotisk. Værnemagten vil sprede de mere end 200.000 civile tyskere til hele landet. 523 Leute. Ja. Der er ikke plads til så mange gymnastiksalen. Og vores aftale med Værnemagten er klar. Vi passer os selv, og tyskerne sørger for deres egne. Mein Kind ist sehr krank. Sie müssen mit die deutschen Soldaten reden. Sie sind alle weitergezogen. Es sind keine Soldaten hier geblieben. Der er 18 i alt, der er døde, mens de har været her. Hvad sker der med dem, der hjælper tyskerne? Jeg er bange for, hvad der sker med vores familie. Jeg er bange for, hvad de gør med dig. Det her, det gælder den danske frihedskamp. Står du og truer os? Vi er i krig! Du er ligesom din far, Søren. Jeg er ikke ligesom min far. Hvad skal jeg sige til vores børn?